fort pour être ministre. Ok? TAX, ça les complices. So, nous, à Vira, pour Ascendel, qu'à Vira, pour Alphonso, pour donner une membrane que ton silot en roxai, vis, vi initier un strung de membrane. Ok? Et à Marra le vent, faut dire, t'es à dédasquer, vers gang, à ce membrane est active. Vers gang, à une synapse est active, et vers gang, à ta réaction potentielle, sur la, à la, un strung de la membrane. So, vis, qu'à bas, qui que peut dédier, so, vi, vi d'avoir un, vi t'aino, à un strung générateur, ce m'y casser, pour l'occident, ou sans m'informer d'un, je fais une occident ou une occident des membranes. Au sens qu'avait initié un positif strum pulse, somme est représenté à ça. Sauver un positif strum pulse, somme est cassé. Ok? So, vie poétis bond, générer un strum générateur, un strum, son micro IM, M, son membrane, membrane strum, au strum, il y a le fra générateur, mode membrane. Sur le strum pulse, ça se donne ici à représenter le strum pulse, c'est pour le titidon, qui est ici à des dégénératines, ici un strum pulse, qui est au vistopper pour des détiscours. Sur le strum, il y a le mode membrane, ok, au d'un des nœuds détiscours. Au vire, qui est ici à strum, qui a enter le mode roire, elle est un mode venstre. C'est le mode capacité et le mode mostan. Factice qui starten, il est l'instrument le mode capacité. Qu'on a le pourcentage d'instrument, il est au yobic. Au dégueu, à la capacité, il y a un niveau de monomère en place. Ok? Ce qui est alors d'un sac strum, une capacité strum. Un strum, d'après dans une capacité, c'est une capacité strum. Aussi, l'isosnat à la capacité est un niveau de monomère en place. À la stinning in membrane potentielle, ça m'y casse hier. Au dégueu, à un des instruments, il nous begin à le genem mostanon. Ok? Au vu qu'elle a d'un sac strum, un ionisque strum, elle a dit, t'y a pas un strum de le genem mostanon. Au vu qu'elle a strum de le genem mostanon, qui a cru sa membrane. Ok? So, il a forcé le yard, il a dit, le ioner, t'as cru sa membrane. Gott. Au vie fortsette, so capacité via mer au mer au plat, derfois la mindre au mindre strum de le berg et dem mode capacité d'un, au mer au mer strum de le berg et dem mode strum. Et la gadem yon canal. Au vertice pont, qu'elle strum, membrane strum, elle mêle, sommen et dem, vos capacité strum, plus vos ionisque strum. Ok? Et à des IM, elle est même II, mais plus TAX avec le PCE. Sauf il est redondi qu'il y avait Rainer et Ionisque Strum, puisqu'il y a un Omslo. Ok? Sauf Omslo, s'il y a Strumen et une membrane, peut-être qu'il y a une membrane au stand. Au Vios, il est aussi redondi qu'il y avait Rainer et une capacité Strum, et à l'ICET et l'ING, d'ici à une capacité Strum, et une membrane, capacité, gang, endringen, il y a potentiel individu. Divideret me dt. Ok? So, therefore, comme on sait, pour un total strum, R summon et des to strum. Visti qui gare pour ce qu'il y a, c'est qu'il sait, at, son y a, c'est, il starten, at, il starten, et réel strum, et une capacité strum. Mais la trat, au titre, qu'il sait, at, une capacité strum, valeur factrice exponentielle d'un titre. Au saintidit, qu'il sait, at, pour un sionisme strum, strum de la gorge et de l'ostanum, il y a un stinger aussi exponentiel. Ok? So, nous, habilus, il y a une membrane potentielle, il faut aussi le titan. So, voilà donc un man gurdé. Man scabar, scribat, vos total strum, et l'immense summon, et vos total slack strum, dans une capacité strum, vous avez un isque strum. Au bout, fra den elining, elle est factice, moulit, ad beraine membrane potentielle, il faut aussi le titan. Il y a gain qu'un avir, un différentiel leaning, so, il y avait les domaines du pouce en différentiel leaning, il est héroïque à ce qu'on le sait, t'as un autre à regarder, mais il est cassé à strumen, est proportionnel mais spending on ou d'un first dérivative et strumen, est proportionnel mais potentiel ou d'un first dérivative et potentiel. So, vis, il le sort, pour être leaning, il y a un beskriver membrane potentiel, il faut le titre. Qui clôt physique d'accorder à fond note
membrane-potentielle difforme LML delta VM UNB. So delta VM UNB représente membrane-potentielle efter en UNB lambda gang 8 minus E above dot minus T divided by tau. Over et tau, i denne ligning. Tau, det er bare membranesmodstand gang membraneskapacitet. Ok? Så vi skal kigge sammen på hva tau er. Men I kan se at det er en ligning der beskriver membranepotensialet I forhold til tiden. Og I kan se at membranepotensialet ændrer seg efter en eksponensiell funksjon. Så faktisk, hvis vi måler membranepotensialet I løpet av vår strømpulsinjeksjon, vil det se sånn ut. I kan se at membranepotensialet stiger relativt langsomt. Den stiger ikke lige med det samme som strømmen, men den stiger relativt langsomt efter en eksponensiell funksjon. Ok? Og det viktig. Så, hva betyder tau? Tau tidskonstanten, og for at forstå hva tau kan man prøve å beregne membranepotensialet hvis tiden lik med tau. Vi kan se på vores ligning at hvis t lik med tau, lik med tau, så membranepotensialet lik med delta Vm og li, gang 1 oppløftet minus 1. Ok? Og 8 minus e oppløftet minus, minus 8, det faktisk ca. 0,33%. Ok, I kan prøve at beregne det selv, men det ca. 33%. Så, hvis jeg kigger på, på membranepotensialet når vi initierer en strømpuls, ja, I kan se at det stiger eksponensielt, og efter en uendelig lang tid I teorien, I praktisk det efter på 100 millisekunder, kan vi se at vi når en maksimal verdi, og vi kaller denne verdi 100%. Ok? Hvis vi beregner 33% i det, så har vi bare en verdi I, og så finner vi bare en tid som svarer til tau. Ok? Efter en tid som lik med tau, kan vi se at vi når en depolarisering som ca. 33% I den maksimal verdi. Ok? Som en andre ord, giver tau en indikation om hvor hurtigt membranepotensialet kan ændre sig. Det vil give mere mening I de kommende dage. Og så I løbet af Olsson, fordi I løbet af Olsson næste uge skal vi beregne tau. Okay? Tidskonstanten. Hvorfor det vigtigt? Det vigtigt, fordi når hjernen skal fungere hurtigt, så det vigtigt, at membranepotensialet I vores neuroner kan ændre sig hurtigt. Og tau indikerer hvor hurtigt det kan. Det kan ske. Og det faktisk muligt at ændre tau for et bestemt neuron. Men jeg vil ikke snakke om det nu, fordi jeg synes, at det kompliceret nok. Når vi stopper vores strøminjektion, kan I se, at membranepotensialet falder tilbage til det vilde membranepotensial. Men det, der interessant her, at det falder også eksponentielt. Det tager tid. Okay, så derfor ser man, at der en hukommelse I membranen. Og vi har lige set sammen, at vi har en hukommelse på grund af membranens kapacitet. Så kapaciteten giver en slags hukommelse til membranen. Det betyder bare, at hvis der en strøm, der krydser membranen, vil membranen huske, at den var depolariseret I løbet af et stykke. Okay. Og det meget, meget vigtigt. Jeg kan allerede fortælle jer, at det nødvendigt for at få en temporal sommation. I vil ikke nu være temporal sommation betyder, men når vi snakker om synapser, har vi brug for temporal sommation. Og uden membranes kapacitet, vil det ikke være muligt at få en temporal sommation. Så vi kan også kigge på et vandmodel, der beskriver en membrane. Så I kan have strømgenerator her, det bare et mølle. Og her har vi en modstand, som forhindrer vandet til at bevæge sig hurtigt. Og her har vi en kapacitet, det bare en elektrisk membran. Så når vores mølle fungerer, så begynder vandet at bevæge sig, og vi kan se, at det vil påvirke vores elastiske membran, som vil blive deformeret. Og når den elastiske membran får sin maximal, kan man sige deformation på dansk? Ændring eller deformation. Så kan I se, at hele vandet vil begynde at løbe gennem modstand.
à force de voilà, on avait une capacité de fonctionner. Gut. Und vor Schluter, was vor Leslingen, es kann ja auch so eine gewisse längere Konstanz. So wie er liest, dann gibt es eine Tidskonstante, tau. Und nun gibt es eine gewisse längere Konstanz. So, Tidskonstante indikiert, wo hohe Tid man ran potenziell hat, kann man aushalten. Längere Konstanz indikiert, wo lang weg kann ein Depolarizer Ring flüter sei i et taxonom. Pour une ventile, il y a minoriale, il y a il y a qu'une en passive action. Des rétractions sont I qui génèrent des rétractions potentielles. Ce qui est vrai, c'est que l'action est seulement ça, c'est une phospholipide membrane, d'une roller, une roller, qui est en canapé. Ok? Pour des viscagers, ça mène pour être force tour l'angle constante, des rétractions molles membranes potentielles. Mais un viscag I qui molles membranes potentielles pour et pour, son viagueur optimum, mène pour or et les membranes. Så når membranen er vild, er det, at vi har minus 70 milliwatt over hele membranen. Så hvis vi måler her, finder man minus 70 milliwatt, minus 70 milliwatt osv. Så derfor, hvis man repræsenterer membranen potentielt i forhold til afstand, får vi bare sådan en fanglin, hvor vi har minus 70 over det. Og så skal vi se sammen, hvad der foregår, hvis man initierer en strøm på dette punkt gennem membranen. Så vi har lige sagt, at hvis vi initierer en positiv strøm, så får vi en depolarisering. Så membranpotentialet bliver mindre på det punkt, hvor vi har initieret noget strøm. Så på dette punkt her, som vi kalder punkt 0, kan I se, at membranpotentialet har en ny værdi, som er mere positiv. Vi ser, at vi får en depolarisering. Membranen er mindre polariseret. Vi får en depolarisering. Hvad skal der med strømmen her? Så I kan se, at strømmen kan enten løbe mod højre eller mod venstre, og det er det, der sker. Strømmen løber i begge retninger. Men I husker, at membranen er utet. Membranen er utet, fordi den indeholder en masse lektionkanaler. Så det er muligt for strømmen til at krydse membranen igen. Okay? Og til at løbe tilbage til injektionspunktet. Så det betyder, at der færre og færre strøm der løber gennem aksonet, når man kigger på en længere afstand. Okay? Så derfor kan I forstå, at vores depolarisering, som er stærk her, vil blive mindre og mindre med afstanden. Og den falder faktisk eksponentielt. Okay? Så hvis vi har en passiv membrane, og hvis vi depolariserer membranen her, så vil membranen blive depolariseret over et bestemt område, men depolariseringen outers med afstand, efter en eksponentiel funktion. Så man kan faktisk kigge på en elektrisk ekvivalent model i membranen for at forstå det. I husker, at membranen kan beskrives ved hjælp af en modstand parallelt med en kapacitet. Og jeg siger, at det er en ventil. Modstanden svarer til lithiumkanaler, og kapaciteten svarer til fosfolipider. Så vi kan repræsentere membranen her for hver enkelt ionkanal. Så vi har flere ekvivalent elektriske kredsløb, som sidder parallelt. Og så for at gøre vores model færdig, skal vi forbinde de ekstracellulære punkter sammen. Og vi tegner også nogle modstand, som vi kalder RU, som den ydre længde modstand, som indikerer, hvor svært det er for strømmen til at løbe ekstracellulært. Og vi skal også gøre det samme intracellulært, hvor vi har nogle indre længde modstand, som indikerer, hvor svært det er for strømmen til at løbe injektionet. Okay? Så med sådan en model er det faktisk muligt at beregne meget præcis, hvordan membranpotentialet ændrer sig i forhold til afstand. Okay? Så det har man gjort for mere end 150 år siden, og løsningen er det, man kalder cable leaning. Så cable leaning var opfundet eller opdaget i 1809 for at udvikle kommunikation mellem Europa og USA. Og det er den samme ligning, som vi kan bruge for aksoner, som vi har inde i kroppen. Så vores ligning siger, at membranpotentialet i forhold til afstand, x repræsenterer afstanden her. Vi kan se, at vi har afstanden x her og x her. Så membranpotentialet i forhold til afstand er mellem delta V0. Så delta V0
die membrane potentielle pour pump null, null via initial and stop, delta maximal dépolarisant. So delta V null gamma exponentiel upluftet minus x dividiert met lambda. Au lambda, R faktisk membranens lengde konstant. Så i denne ligning er lambda li med den kvadratiske råd og membranens motstand divideret med den indre lengde motstand, RI, pluss den ydre lengde motstand. Okay. I praktisk er den indre lengde motstand mer lille i forhold til den indre lengde motstand. Så derfor sier man at lambda er nesten det samme som den kvadratiske råd er RM divideret med RI. Okay. Så, hva betyder det? Vi kan, for at forstå det, kan vi kikke på membranpotensialet når avstanden er lik med lambda. Hvis x er lik med lambda, kan vi se at vi har minus 1 her. Så membranpotensialet er en verdi som er delta V0 gang eksponensiell upluftet minus første. Og eksponensiell minus første er lik med 0,37. Som en andre ord, når membranpotensialet er en verdi som er cirka 37% er den maksimale verdi, så har vi en avstand som er lignende lambda. Ok? Her kan vi se at vi beregner 37%, og så finner vi et punkt som svarer til en avstand som er lambda. Så vi skal bare huske at lambda er avstanden hvor membranpotensialet er ferdig til 37% er den maksimale depolarisering. Ok? Så hvis jeg kigger på vores ligning her, kan I se at jo højere membranmodstand, desto større lambda. Og jo mindre den indre længdemodstand, jo højere lambda. Og det er vigtigt. Hvorfor siger jeg det? Det er fordi, som I vil høre i morgen, lambda er en stor betydning for aktionspotentiel udredelseshastighed. Så derfor har jeg brug for at forstå, hvad lambda betyder. Hvad er lambda i et axon? Det er cirka 1 eller 2 mm. Okay. Så hvis jeg kigger på tegningen her, kan I se, at efter 2 eller 3 gange lambda, er membranpotentialet falder tilbage til 0 næsten. Så med andre ord, det betyder, at hvis vores axoner var passive, ville det være muligt at sende et signal, der udredes i 2, 3, max 5 mm, ikke mere. Men I ved også, at denne gruppen er vi nogle rigtig lange aksoner. Vi har nogle aksoner, som er længere end 1 meter. Okay? Så derfor har vi brug for en aktiv mekanisme. Vi har brug for et aktionspotentiel, der kan udredes fra et punkt til det næste, uden at aftales. Og det er det, jeg vil snakke om i morgen.